Er i orden? Var det ikke i orden? Vi er kommet til år 2008 nu. Det er året, hvor vores borgerførte We Will Rock You. Inden vi skal møde nu, har vi faktisk lige mødt for et øjeblik siden. Tænk en gang, hun vil hellere tage mod børn af alt muligt, eller synge sammen med Marie Carmen Koppel, som hun har stået sammen med, og også hun sammen med Thomas Eje og fornyeligt med Poul Krebs. Det er hendes valg. Hun vil synge den, det hun vil i badeværelset, sammen med de små, når det kommer til det. Nu skal vi have besøg med hende en gang, have hende en gang til. En stor hånd til. Hun skal ud synge Somebody to Love fra We Will Rock med Marie Cecilie Winther. Somebody to
tænderne har været stolt af at gå på Rosborg, så bliver man i hvert fald efter aften, gør man ikke? Og jeg tænker over, at man kan blive musikalsk millionær, hvis man bare kan de to første bogstaver i alfabetet og husker at sætte dem rigtig sammen. Et A og et B og et B og et A. Det var der nogle svenskere, der fandt ud af at gøre med lidt hjælp, lidt held, lidt musikalsk dygtighed og lidt melodigramplæs, så gik det hele op i en højere enhed for ABBA. Og de var absolut noget af det største fra 74, hvor de vandt med Waterloo, og så frem til 86.